I er rigtig seje til det. Nu skal vi tage og spille en rigtig luftgitarsang. Den ultimative luftgitarsang. Den hedder Røg på vandet. Eller Smoke on the Water, hvis man siger det på svensk. Så, er I klar til luftgitar? Vi skal fyre den her endnu, kom så! Så nemt at spille, så jeg vil tro selv børn, ja selv de her børn, som ved Gud ikke ser på kloge, måske vil kunne spille det. Så nemt tror jeg faktisk, det er. Det var da en god idé. Hvad mener man en god idé? Jeg mener, det er den bedste idé, du har fået hele dagen. Det er jo ikke nogen idé, det er jo sådan set bare at konstatere, at det er så sindssygt nemt, så selv nogle børn, som jo kan. Det tror jeg faktisk. Niels, jeg vidste slet ikke, du var så klog. Det er den bedste idé, du har fået måske nogensinde. Okay. Jeg går lige ned og finder nogle børn. Det er ikke på scenen, Thomas. Ikke børn på scenen. Du sagde det selv. Så. Jeg tror faktisk, vi er klar. Ja. Lad os starte. Vi starter med guitar. Ligesom før. We'll be right back.
hænderne én gang. Ja, ja. Oh, du klappede ikke hænderne. Er det fordi du står og drikker øl, eller hvad? Nej, okay. Okay. Er I klar? Vi prøver.